Jeg er helt utrolig glad for at have lavet den her aftale med, og når koncerten er slut, så er der mulighed for, hvis man har lyst til det, at gå med ned, hvis det ikke regner og blæser alt for meget, og se bål, og bagefter en lille varm drik heroppe, hvis man er blevet kold og har lyst til det. Man kan sidde og snakke lidt om midsommeren og med Hans, og lade musikken trille videre i årene. Rigtig god fornøjelse. Tak. Tak fordi I kommer. Det er jo dejligt at have et publikum. Jeg har delt koncerten lidt op i en del, hvor jeg spiller 5 stykker af Chopin, nogle præludier. Og den næste del, det er så, hvor jeg improviserer nogle stykker. Og så slutter jeg af med en nocturne af Chopin, plus et stykke, jeg selv har skrevet, som hedder Soltornens uendelige nat. Og jeg spiller de 5 præludier nu, sådan ud i et, sådan at man ikke føler sig forpligtet til at klappe hele tiden. Man kan nøjes med at klappe igennem, når jeg er færdig med 5 første.